Folk, de har sat med så travlt med at svine Aalborg til. Aalborg, det er ikke andet end sprit og cementfabrikker. Når du har fri, så kan du gå ned i Jomfru Anegade og få dig at lave tæsk. Prøv at høre her. Hold jer langt væk. Vi er helst fri for jer og jeres ævel. Vi vil have noget ro. Og næste gang jeg hører nogen, der sviner Aalborg til, så hakker spidten. Ikke et ondt ord om Aalborg, men byen er på listen til Krysterskartels liveshow. Så hakker spidten. Mød Carsten og resten af holdet. Køb din billet på livenation.dk.